det er politiet! Hey. Bukserne ned. Her for nylig er en af mine kolleger blevet afskediget grundet den nye reform. Det sker jo, når man skal ind og anholde en lækker kvinde i ved fristelserne. Så nu korset bliver alveret. Ring til DNO, hvis I godt kunne tænke på politimand, så sender vi jer en blanket. Bukserne ned. Damn! Bukserne ned. Sådan skal vi gøre. Du smiler lidt for meget. Det er sådan... Det er lidt for meget, okay. Ja, han er i uniform, ikke? Hæld op! Det er politiet! Nej, ikke hæld op. Stop det. Det er politiet. Stop. Okay. Nej, jeg vil ikke. Kom nu, jeg tager bukserne først, okay? Min fod! Og så tager du bare knæet det godt. Jamen, det var fordi den stille knæede først på vej ned til foden, ikke? Hey! Bukserne ned. Okay.